Hej, vi står her sammen med Nirusan Ravi, som prøvekører en elbil for Clever. Det er en organisation, som er med til at sætte ladestander og med rundt omkring i Danmark. Han er med til at indgå i et lille interview, men først skal vi lige have en lille tur rundt om elbilen. Hvordan er den så at køre i? Er den lige så støjsvag, som man hører om? Ja, det er den faktisk. Grunden til, at den er så støjsvag, det skyldes jo, at i den her bil, der er det jo batteri. Ja. Det er faktisk ligesom, at du tager en fjernstyret bil og sætter den til at køre. Hvorimod en motor, jamen, der skal den køre med aktier, for at den kan accelerere. Så helt støjsvag. Og hvad hedder det? Så er den også god at komme rundt og køre i. Du kan ikke være nede. Hvor langt kører bilen, så når den er fuldt opsat? Jamen det er så med den her elbil. Det er jo lidt... kan du tåle kulde, så kan du køre 110 km. Har du brug for varme, især i de her tider, hvor det er koldt, så kan du køre 60-70 km. Og det skyldes, at i sådan en elbil, der er der ikke ligesom en diesel- eller benzindrevet bil, hvor der er noget varme fra motor, som bruges til at opvarme bilen. Her der fungerer det, at du er derhjemme, du tænder på varmeblæseren, så skal den til at komme i gang, og så bliver sådan noget hvid. Det er samme princip her. Så skruer du op for varmen, skruer du op for aircondition, alle de der ting. Ja, så er det 60 km, du kører. Men kører du økonomisk og kører uden varme, i tilfælde også uden radio, så kan du køre 110 km. Hvad med batteriet på sådan her? Hvor lang tid holder det? Jamen det er jo sådan med den her elbil. Den kan jo 110 km, som jeg sagde, men det tager cirka 5 timer. Der er faktisk 3 metoder, du kan oplade sig op på. Den ene, det er at oplade derhjemme. Det tager 5 timer at oplade, hvor jeg har sat en lader op til hjemme, specielt til sådan en elbil. Er det bare, hvor du sætter stikkontakten, og så omdanner den? Nej, der er sådan, det er sådan en elstik. Et større strømstik, som jeg har sat til vores strømforsyning, som er specielt dannet til det. Okay. Og så kan man lade hurtigt op. Så er der en anden mulighed at tage stikkontakt, kalder man også bedstemorkabel. Ja. Det er fordi, den tager 12 timer om at lade den op. Det vil sige, det er, hvis du sætter en almindelig stikkontakt. Ja. Så er der den tredje mulighed, det er at køre ud til elstanderne, som er ude ved alle Føtexer, eller for de fleste Føtexer og Bilka. Vi har den ikke her i Aabenraa, men vi har den i de nærmeste Haderslev, Sønderborg, Kolding og Padborg, som er de nærmeste. Og der kan du klare på 30 minutter. Ja. Som til info vil jeg gerne sige, at den her bil, den tager 5 timer, men der kommer en nyere bil om inden for 2 år, siger de, hvor man kan lade bilen op derhjemme på undervisning. Og så kan den også køre 5 minutter. Så der er stor fremskridt. Ja. Hvordan endte du op med at få lov til at prøve sådan en elbil her? Jamen, det var sådan for 1,5 år siden, meldte jeg mig til. Bare for sjov, fordi jeg så, at man kunne være til for at blive testkører. Og så fik jeg her i januar omkring den 7. at vide, at du er nødt til at udskrive til at være testkører. Er du interesseret i det? Og det er det eneste? Nej, vi er i Aabenraa, er vi omkring 16, der kører. Okay. Og det er landsdækkende, der? Ja, i Aabenraa er vi 16 biler, der kører. Ja. Der er i alt omkring, jeg tror det var 330 biler, der kører rundt. Okay. Tak fordi du ville være med. Det er Nirusan. Det hjalp rigtig meget. Nu vi vil prøve at komme ud på en lille prøvetur, så vi kan prøve at se, hvordan det er at køre en elbil. Det er jo sådan, at med sådan en elbil, der er der et blåt område, og et grønt område, og så et hvidt område. Hvis jeg nu giver slip på speederen, så ryger den automatisk ned på det, der hedder charge. Det vil sige, når den laver motorbrems, så lader bilen op. Det vil sige, at du kan få nogle ekstra kilometer. Og det kan man tjene godt på, hvis man kører ned i bil. Hvorimod på landevejen, der er det sjældent, du kommer derned. Holder du dig inden for det grønne felt,
jamen så kan du køre mest på en tank el du lader. Hvorimod hvis jeg gasser op og kommer ned på det her power i det hvide område, så ryger min kilometer lige ned. Men det er da noget fedt noget, altså. Det er ligesom at sidde i en flyver, og du er ved at lette. Og det føles også ret godt at køre i. Så du kan ikke mærke det? Nej, præcis. Det er det. Den er så støjfri, som man siger. Så nu lader den op faktisk samtidig med. Så ryger den op automatisk.